velkommen til den her video. I dag så sætter jeg smagsprøve-challenge. Og jeg tager min ven Marfrit. Yes! Og som vi så lige før, så har vi iced tea, og vi har faktisk kondi, og vi har slik. Mælk og æblejuice. Som I nok kan se, så er den færdig, og I må også godt selv prøve at lave den derhjemme. Det smager godt. Jeg fatter ikke, hvorfor at det smager godt. Jeg synes, den smager lidt af slik-agtig. Den smager faktisk okay. Den smager bare så meget af slik. Ja, okay. Den smager slik. Jeg synes, det smager perfekt. Iced tea. Jeg vidste ikke, at den smager så godt. Iced tea bruges. Jeg troede bare, at den smag af lort. Så smagte den bare af rent slik. Tak fordi I så med i den her video. Og lad os kan abonnere eller like videoen. Og nu skal vi bunde den. Ja, nu bunder vi den helt. Så hej! Hej!